Hej, mit navn er Mogens Møller. Jeg vil i denne video vise dig, hvordan du redigerer CSS i din splittest med splittestværktøjet Visual Website Optimizer. CSS står for Cascading Style Sheets, og sådan den helt korte version, så det som CSS gør, at det ligesom styrer layoutet på websites. Men siden du ser den her video, så ved du sikkert en masse om det i forvejen. Når det er, man skal gå ind og rette lidt i CSS'en, så er det en rigtig god idé at have lidt viden inden omkring, hvordan du arbejder med CSS. Det er på ingen måde avanceret. CSS er faktisk, i hvert fald de grundlæggende ting, er ret simple. Så inden du begynder at rode en masse med det, så kan det være, at du lige måske bare lige går på Google og søger på CSS School. Så kommer noget, der hedder V3 Schools frem, og der kan du finde en masse gode guides til, hvordan du arbejder med CSS. Yes. Nå, jeg skal ind og rette lidt CSS på en hjemmeside i Visual Website Optimizer. Og jeg har lige fundet en side frem her, som de fleste kender, wupti.com. Jeg vil ikke lave en voldsom masse avancerede ting, men bare sådan en rimelig simpel ting, hvor jeg vil ind og prøve at gøre det her skarpe tilbud, der står her, prøve at gøre det lidt mere tydeligt, eventuelt med en baggrund bag, måske en anden tekstfarve, og sådan lidt simpel CSS. Yes. Jeg tager lige og kopierer URL'en her, og så går jeg ind i mit splittestværktøj, og siger AB-test. Vi tester på forsiden her. Yes, og så får vi siden frem. Godt. Det var det her element, vi ville prøve at rette lidt i, så jeg prøver at trykke på det en gang. Og så er der noget her, der hedder Change CSS. Det klikker vi på. Så har vi faktisk en rigtig fin menu her med en masse ting i det her CSS her, som er defineret på forhånd, som vi kan gå ind og rette i. Og hvis vi vil lave vores eget, så kan vi endda også gå ind og tilføje nogle ekstra ting her. Men nu prøver jeg bare lige at lege lidt her og prøve at se, om vi kan få sådan understreget lidt mere af de her skarpe tilbud. Så lad os sige til at starte med, at vi skal have ret lidt i baggrunden. Det kan være, vi har en anden baggrundsfarve. Grøn. Ja, der er jo lidt forskellige farver her. Nu skal det jo gerne passe lidt med resten af layoutet, så det kunne være fint at ramme den blå farve, vi har heroppe. Den har jeg faktisk lige gemt koden på, så den taster jeg lige ind her, så får vi den blå farve, som også er oppe i deres topmenu. Så lad os starte ud med det. Så kan vi jo trykke done her, lige at se, hvordan det ser ud. Ja, ser ikke super skarpt ud. Vi prøver lige at lege lidt mere. Det kunne måske være, at vi skulle have centreret teksten her. Så kan vi gå herind, hvor der er text align. Skrive center. Så får vi den til at stå her. Det kunne måske være, at farven skulle gøres lidt anderledes. Det ser ikke så godt ud med den der sorte på blå baggrund, så vi kan prøve at tage en hvid tekst, så bliver den i hvert fald lidt tydeligere. Lad os lige prøve at kigge på det en gang. Ja, nu er det da i hvert fald blevet understreget lidt. Lad os prøve at lege lidt mere med det, og så sige, at vi måske skal have lidt luft ind. Det står som om, det står sådan lidt lukket inde her, så der kan vi hive lidt i de her paddings. Og så sige, ja, hvad skal vi sige, 6 padding top, ja, 8 måske. Og padding bottom, der kan vi også tage 8. Ja, det kan sikkert godt være, at det lige bliver nok med 8. Vi prøver 6 i stedet for. Ja, det ser fint ud. Sådan der, så har vi faktisk en forholdsvis tydelig bjælke nu, hvor vi har gjort opmærksom på de her tilbud. Hvis det var, at vi skulle gå ind og lave noget, som var rigtig skarpt, så kunne det måske være, at vi skulle bruge den samme gradient, som de også har oppe i topmenuen her, hvor den sådan går fra en lyserblå til en mørkeblå. Det kan man faktisk også gøre. Nu har jeg ikke lige et billede klar, men der kan man faktisk gå ind og så sige et baggrundsbillede her, eller baggrund, vi arbejder med, hvor vi satte farven ind, der kan vi også gå ind og sætte et image på, og på den måde, hvis vi har uploadet et billede, så lægge det ind, og så faktisk få den rigtige gradient på os. Så vil det være rigtig skarpt. Men nu har du i hvert fald set her, hvordan man kan rode lidt med CSS'en.
Og forholdsvis simpelt gå ind og pege nogle elementer ud, og så ellers sidde med den her CSS-editor her, og så ellers bare lege med alle de ting herinde. Og kender du ikke så meget CSS, jamen, så siger mange af tingene herinde forholdsvis sig selv. Altså nu er vi inde på noget border her, som jo er kant, og der kan vi så sætte noget kant farve og noget kant bredde. Så hvis vi nu vil have en kant på hele vejen rundt eksempelvis, så kan vi for eksempel skrive 2 pixels her. Og så kan man så ændre farven på det, så lad os nu sige, at den skulle være sort. Jamen, så kan man på den måde ligesom ændre kanten og lave en kant på hele vejen rundt, hvis det er det, man vil. Og på den måde er der rigtig, rigtig mange elementer, man kan gå ind og hive i, som faktisk siger ret meget sig selv. Så jeg håber, det her det gav dig lidt lyst til at gå ind og arbejde med CSS'en her. Det er altså forholdsvis simpelt i det her Visual Website Optimizer at arbejde med. God fornøjelse med det.